Du kan også lave sådan et ansigt, når du lidt Jeg har født stor krop med en meget, meget lille ansigt. Sådan midt Hallo, hvis du gør det her. Hallo, hvis du gør sådan her, så kan du også gøre sådan det rigtigt. Min arm bliver suget væk. Afro. Lad os se, hvordan det ser ud med ens fod. Scheisse. Det der, jeg laver sådan langt. Freddy, se, jeg kan gøre sådan her. Gå tæt på. Det er Se dit hår. Jo, har du taget din sofa, eller? Der er kun gået et minut. Ja. Det der. Jeg har hovedet, eller jeg har hjelm på hovedet, ligner det. Men. Han er rigtig. Du tænker fingre, du. Sådan her. Ej, det er rigtig shit, skørt op. Prøv at se min pande. Prøv at række tungen. Prøv at række tungen. Din tunge. Ej, se mig. Nu skal jeg prøve at lave mono. Lad nu dig. Okay. Et ære. Piu, piu. Marus, gå lige ud. Shit, skørt om.